Hej og hjertelig velkommen til et nyt afsnit af Tilbage med Aachen. Vi har spillet et par kampe siden sidst, og det har været noget nervøst spil, det vil jeg sige. Men siden nederlaget til Bonn, så har vi vundet, eller stået udgjort med Victoria Köln. Karen Marin Born har vi vundet over 1-0. Adrian Jevric målscore mod Köln var Michael Kessler. Så vundet 4-2 over Weidenbryg. Vincent Bosen scorede 4 mål imod det hold. Så en ganske, ganske fornuftig steam, vi kom ind i. Det er en meget tæt liga, og vi ligger pc nummer 6. Vi har dog stadigvæk 7 point op til Rot-Weiss Essen. Et hold, som vi skal møde i det her afsnit. Ingen tvivl om, at det bliver en rigtig svær modstander. Jeg har arbejdet lidt med nogle taktikker, og hver kamp, der har jeg faktisk næsten hver kamp, jeg kom bagud med de nye taktikker, hvor jeg så ændrer til den normale taktik, jeg kører, og der begynder scoringen så at falde. Så jeg har prøvet at arbejde lidt med nogle forskellige taktikker. Jeg synes ikke lige, jeg kan finde nogen, der passer ud over den her. Jeg vil fortsætte med den her. Jeg synes faktisk, den fungerer faktisk rigtig godt. Det gør den. Det har fungeret de sidste 3 kampe. Jeg synes, det er nogle udmærkede resultater, vi har fået. Måske ikke de stærkeste modstandere. Altså måske Victoria Köln var nok den stærkeste. Det ligger nummer 3 lige nu. Dem har vi vundet over. Så vi har muligheden for at... Og hvad hedder det... Ja, jeg tror på den. Det gør jeg så. Det gør jeg. Det er nødt til. Om den er god nok mod Rot-Weiss Essen, det er et stærkt hold. Det er et af favoritterne til at rykke op, og jeg tror også, de rykker op, desværre. Der er kun en oprykningsplads, så det bliver sindssygt svært at få den oprykningsplads her i første sæson. Men vi kæmper stadig om det. Vi er med nu. Der er masser af kampe at spille med nu, og masser af point at få. Så må det ikke, vi kan komme tættere på i dag. Det håber jeg i hvert fald. Men det kræver en sejr over Rot-Weiss Essen. Ligaens pt. Stærkeste hold. Og jamen jeg håber det jo. Selvfølgelig håber jeg. Det skal jeg. Så lad os se, hvordan det går. Der er ikke sket så mange ændringer i startopstillingen. Jeg kører faktisk meget med den samme startopstilling. Jeg synes, jeg har et udmærket hold. Så jeg er ikke i tvivl om, at det skal nok komme. Og det bliver en sejr over Rot-Weiss Essen i dag. Det er nok lidt ved at tvivle over, men nu må vi se. Vi har været okay på hjemmebane, så må det ikke også, vi kan være det i den her kamp. Rot-Weiss Essen med et hjørnespark, lægger den ind over. Det blev ikke til noget til det store. Skal den ud af feltet, drenge? Ud. Ja, det er godt hættet væk af Thomas. Bosen samler op. Han kører selv. Blev taklet. Glovaks samler op. Ikke til noget. Ja. Den lever nu kampen. Heldigvis. Heldigvis for det. Godt. Kessel. Skal lægges ind over. Det kommer også. Til Myr. Med et udmærket spark. Mod mål. Mod mål. Ikke på mål, desværre. Kukustan, Brauer, Becker, Brauer igen, Becker igen, Jansen, det er godt taget sejt her, den libanesiske landsholdsmålmand, han har fået landsholdskampe, mens vi har spillet sæson, så det er jo super for ham. Vi har heldigvis en god anden målmand, Jakush, som har spillet nogle kampe, hvor Saita har været væk. Så Mahmoud Temür. Tæt på et mål. Ja. Udgjort vil også være fint den her kamp. Vi ligger om 5 lige nu. Vi rykker stille og roligt opad. Tabellen er meget tæt nu, så Rak med et indlæg. Bosen tæt på. Med et hovedstød. Måske lige lidt mere kreativitet. Jeg synes ikke rigtigt, at vi skaber så meget.
Det er rigtig, ikke rigtig på, tror jeg. Du er lidt inspireret, det er godt. Kom nu, jeg er meget mere i jer. Der skal ske noget mere. Kommer der også til nu. Det er ikke et sekund i tvivl om. Forhåbentlig til vores fordel. Brager. De har meget boldbesiddelse, så det er... Ja, ja. Vi lever endnu. Rak til Myre. Ösing. Hecken. Hickenberg. Salazar. Stulen. Nej. Jeg forlanger lige lidt mere af ham. Der skal jo nok lige ske lidt mere. Thomas. Bliver taklet. Vil gerne have frispark det foran, ikke? Jansen. Kan de sætte kontra? Det kan de ikke nå. Jansen. Bayer. Wegner. Nej. Blikler. Temür, så er det bare frem anden Temür. Borussen. Sådan, mand. Man er jo glovagt. Det er med en vigtig mål. Jeg kommer op på fjerdepladsen nu. 4 point efter Rot-Varsessen. Eller Wuppertal har overhalet Rot-Varsessen nu. Stadig 4 point efter. Kun 4 point. Temür er lidt træt. Skal vi have Adranjevic ind? Jeg tror, vi sætter ham ind som skyggeangriber. Julian Thomas. Jeg var træt. Güler kom ind. Kom ind og spiller en... Lidt angrebsrolle ind på midtbanen. Det skal være lidt mere... Michael Kessler får en lårskade. Så slammer jeg jo selv ikke. Så kan jeg have koncentration, drenge. Lige koncentrere sig det sidste, tak. Spørgsmålet, skal Mbongo ind her til sidst? Jeg tror, vi gør. Dimitri Mbongo får lov til at spille sidste minut af angrebet. Jeg ved ikke, om vi skal køre meget mere defensivt, end vi gør. Vi mister bolden. Det er godt. Lad nu være. Jansen får frit løb. Og skyder og scorer. Der scorer han længere ud, målmanden. Hakenberg. Salazar. Jevic. Stolen. Prøv at lægge den op. Glovax. Han blev taklet, mand. Hvorfor fik frispark på den der? Rak. Güler. Jevic. Mbongo. Overlægger. Øv. Kessel. Frispark, det går nok. Det er godt sted for frispark. Det er så ikke sikkert, at de kunne få det brugt til noget som helst. Det er ikke sikkert. Glovax. Skyder. Mbongo skal samle op. Han bliver taklet, og der er straffespark. Hvem tager? Det kan jeg huske. Han der plejer at tage straffe. Glovax. En score. Var det vigtigt? Var det vigtigt, mand? Shit. Det er vigtigt. Vi skal have de 3 point. Vi skal have de 3 point her. 10.000 tilskuere alligevel. I den fjerde bedste tyske række. Det er okay. Nå. Rak. Jevic. Kom, nu skal jeg bare trække tiden ud, drenge. Kører meget defensivt nu. Mbongo. Skyder. Det er udmærket. Det bliver lidt korte. Hjørnespark. Kessel. Lægger den ind over.
Güler, Bösing, Hackenberg, Güler igen, Javric, tror jeg han hedder. Kessel, skyder. Indkast, det er fint nok, det bruger masser af tid. Rak med langt indlæg, Mbongo, Javric, tilbage til Rak. Bare brug tiden. Kessel er... Nej, han gik ud. Bøsing. Jeg kan slet ikke have det her. Bliver lige spændende nok. Javric, så skal du bare spille. Mbongo. Mbongo. Enormen. Ja, hjørnespark. Nej, det er målspark. Kom nu. Vi vinder 1-0. Eller 2-1, undskyld. Huha. Man er nok Glovaks. Hvor er det vigtigt. Hold nu op, mand. Det var en vigtig sejr, jeg fik der. Ja, han spillede din kanonkamp, Glovac. Sådan der. Puha. Det var hårdt. Nu ligger nummer 4. Kun 4 point efter. Det viser også, hvor tæt den her liga den er. Og vi har mange kampe at spille nu. Men vi er godt på vej. Det synes jeg. Og vi har nogle svære kampe nu. BMG's, eller Borussia Mönchengladbachs anden hold. Her Kenrat, Færl, Rødinghausen, det bliver nok svær kamp. Lipstadt, Wattenscheid og Kølens anden hold. Det er jo en okay. Det er jo en okay hold. Burde vi godt klare. Men der kommer mere spænding i toppen nu. Det er helt sikkert. Og der er heller ikke lang vej nedad. Så det bliver nogle spændende kampe, vi går med. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Det var det for det afsnit. Kan I have det godt. Hej. We'll be right back.